I skovbunden der lever der mange mikroskopiske organismer, bakterier og smådyr. Og regnormen her, det er så en af dem. Den er med til at nedbryde nedfaldende blade og planter og døde dyr. Forestil dig, at hvis der ikke var nogen til at spise de nedfaldende blade om efteråret, så ville vi egentlig bare drukne i blade. Og regnormen den bor i lange gange under jorden, fordi den ikke rigtig kan lide lys, og den tåler ikke at tørre ud. Den skal altid holdes fugtig, og det er derfor, man også tit ser dem, når det har regnet. Og mange de tror faktisk, at regnormen den kravler op af sin gang, fordi at der kommer for meget vand ned i, når det regner. Men det passer ikke. Den kravler nemlig op, fordi at nu kan den endelig bare komme op på jorden, uden at tørre ud. For regnormens hud, den er sådan, der kan godt trænge vand ind igennem, men den har sådan nogle pumper i huden, så den bare kan pumpe det ud igen. Den har ikke nogen synlige øjne, men den kan sagtens kende forskel på lys og mørke. Regnormen den kan bedst lide neutral eller basisk jord. Så det vil sige, at hvis pH-værdien den er nede omkring 3, så er der næsten ikke nogen regnorm, eller slet ikke nogen regnorm i jorden. Og hvis den kommer op omkring de der 6, 7, 8 stykker, så kan der godt være rigtig mange regnorme i jorden. Regnorme de går også i dvale om vinteren, eller hvis det bliver alt for tørt om sommeren. Og så graver den sig 4 meter ned i jorden, og så laver den sådan en lille kugleformet kammer, hvor den danner sådan en slimhinde, som kan holde på dens fugtighed. Og regnormen den er også rigtig praktisk for naturen, fordi at alle dens gange det giver en nemmere vej for ilt og vand ned til træerne og planternes rødder. Og regnorme de er hermafroditter, og det vil sige, at de både har testikler og æggestykke. Men de skal faktisk bruge en anden regnorm for at parre sig og få unger. Og når de skal parre sig, så skal de være voksne. Men når de er voksne, så har de sådan et bælte her og tæt ved hovedet. Men det vil så sige, at de her de er unger, for det har de ikke. Men så ligger de så, at den ene den har hovedet deroppe og bagenden dernede, og den anden den har så hovedet deroppe og bagenden dernede. Og så ligger de så tæt op af hinanden, og så har de sådan nogle små hår på huden, som de hænger sig fast sammen med. Og så danner de sådan en lille slimhinde, som de så overfører sæd til hinanden med. Og så senere, når de så skal befrugte deres egne æg, så tager de den sæd, de har opbevaret, og så befrugter de sine æg. Hej så! Nu vil jeg gerne lige forklare lidt om den vigtigste biokemiske proces nogensinde. Og det er fotosyntese. Nu er det sådan, at hele ideen omkring fotosyntese, det er, at noget organisk materiale laver noget mere organisk materiale. For eksempel et træ laver noget mere træ, eller en plante laver noget mere af den plante. Hvorfor er det så den vigtigste biokemiske proces nogensinde? Det er fordi, at hvis det var, at en plante den overhovedet ikke kunne vokse, så ville den aldrig rigtig blive til noget. Og så ville den nederste del af vores fødekæde bare sådan aldrig nogensinde være der, og så ville det have en kæmpe stor negativ effekt på resten af fødekæden. Under fotosyntese, så er det sådan, at en plante eller et træ for eksempel, den bruger noget solenergi, så bruger den noget CO2, og så bruger den noget vand. Og så igennem en indviklet proces med sådan nogle grønkorn i nogle blade, så bliver det til noget sukkervand, og så bliver det til noget ilt. Og så derefter så kommer der sådan en anden proces, som hedder respiration. Den sker så om natten, oftest ligesom fotosyntesen, den sker om dagen, fordi den har brug for solenergi. Så er det, at under respirationen, der tager det her træ for eksempel noget af det her sukkervand, eller det bliver så transporteret ned i rødderne, og så bruger den det her sukkervand sammen med noget ilt, og så laver den noget CO2 og noget energi i form af varme, plus noget mere organisk materiale, og det er så det her, at træet det vokser. Og nu tænker den opmærksomme elev måske sådan lidt, så et træ det laver også CO2. Jeg har altid troet, at træer de var gode for miljøet og for os, fordi de laver ilt, som vi kan indånde. Og det er også rigtigt nok, men det er faktisk sådan, at et træ det laver begge dele. Det er bare sådan, at over hele dens leveperiode, så når den at lave mere ilt, end når at lave CO2. Så det er derfor, man siger sådan. Døde blade, grene og dyr bliver hele tiden nedbrudt. Men der skal faktisk også bruge hjælp til sådan en nedbrydning. Det kan fx være fra smådyr, bakterier eller svampe. Men det kan faktisk også være fra sollys, vand og vind. Nedbrydningen er en proces, hvor stofferne bliver til mindre dele. Når et træ, et dyr eller en plante nedbrydes, bliver det langsomt til mindre dele og til sidst til jord. Biller, der kravler op på et dødt dyr, er faktisk også med til at nedbryde dyret. På samme måde er smådyr, der lever i jorden, med til at nedbryde døde planter. Når et blad falder på jorden om efteråret, vil smådyr gå i gang med at nedbryde det. Der vil også vokse bakterier og svampe på bladet, som smådyrene også lever af. Selvom planterne ikke direkte kan udnytte stofferne i det døde organiske materiale, kan de stadigvæk bidrage til nedbrydningen. Fra rødderne
kan de udskille nogle lette fordøjelige kulhydrater, som fremmer bakterievæksten. Bakterierne og de mikroorganismer, der lever i bakterierne, nedbryder det organiske kvælstof, som planterne kan optage. Så har vi de her smådyr, som når der om efteråret falder et blad ned på jorden, vil der så begynde at vokse bakterier og svampe på det, som de her smådyr de blandt andet også lever af. Derfor vil de begynde at spise bladet, så det bliver til mindre stykker, og til sidst vil det så blive til jord. På den måde er de biller også med til at nedbryde bladet. De ting, jeg lige har nævnt, altså bladene og de døde dyr, de tager ikke helt lige så lang tid som noget andet affald, vi smider på jorden, faktisk kan tage at blive nedbrudt. Hvis du nu smider et stykke tyggegummi eller en flaske, så kan det godt tage rigtig lang tid, før den bliver nedbrudt. Det er fordi, at de her små dyr, de lever jo af bakterierne og svampene, der mange gange vokser på bladene, og ja. Derfor så vil de ikke begynde at spise af et stykke tyggegummi eller en flaske, da der jo ikke vokser sådan nogle bakterier på dem. Og så er der faktisk også noget som en cykel. Den tager rigtig, rigtig lang tid at nedbryde, men der er ikke nogen, der helt præcist ved, hvor lang tid den tager. Som I nok allerede har regnet ud, så sker sådan en nedbrydning ikke bare af sig selv. Jeg har nævnt, at svampe og andre bakterier, smådyr, de kan være med til at nedbryde. På samme måde, så kan sollys, vind og vand faktisk også være med til at nedbryde. I det hele taget, så er nedbrydningen faktisk bare en proces, hvor stofferne de bliver til mindre dele. Som jeg nævnte, hvor bladet det falder ned om efteråret, bilerne de kravler op og langsomt gør det til mindre dele, så er sådan nogle andre dyr, som kravler op i døde dyr, som så begynder at spise dem, faktisk også med til at nedbryde det døde dyr.